Hvorfor forekommer der baggrundsstråling, og hvor stor en indflydelse har vores atomkraftværker på denne baggrundsstråling? Hvad er baggrundsstråling egentlig? Ting, som kan gå ind under denne kategori, er kosmisk stråling, jordens naturlige stråling og menneskeskabt stråling, som for eksempel kan udledes fra din egen mikro. For at uddybe er kosmisk stråling ligesom det, der kommer fra rummet. Det kan for eksempel komme fra solen og fra supernovaer, som sker, når en stjerne ligesom eksploderer. Niveauet af kosmisk stråling er kraftigere, jo højere man er, så hvis man for eksempel befinder sig i et bjergområde, og hvis du transporterer dig selv i et flyvemaskine, så bliver du ligesom udsat for det her kosmisk stråling. Og så har vi også jordens naturlige radioaktive mineraler, som for eksempel radon, thorium og uran. Uran og thorium findes især i kilder som granit og sandsten. Vulkanske klipper, som befinder sig på Island og Hawaii, kan man også finde spor af uran og thorium. Radon er en gas, som forekommer, når for eksempel uran og thorium henfalder, og den befinder sig under jorden og stiger opad, hvilket er grunden til, at man radonsikrer sine kilder. Hvorfor bruger vi egentlig atomkraft her i verden? Atomkraft er hyppigt brugt, da den er en stabil energikilde og udleder få drivhusgasser, hvilket kan hjælpe med vores voksende klimaforandringer. Her kan du se, hvor verdens forskellige kraftværker er placeret. En stor del af dem ligger i USA, Frankrig og Japan. For at svare på spørgsmålet om, hvor stor en påvirkning tilstedeværelsen af disse atomkraftværker egentlig har på mængden af baggrundsstråling, er svaret, de har ikke den store påvirkning. Det er kun i de sjældne tilfælde, hvor det går galt, som for eksempel i Tjernobyl, hvor der skete den her ulykke, hvilket fører til, at der blev udløst kolossale mængder af stråling, som kan påvirke området de næste millioner af år.